Aloha, Hawaii. Kan du høre, at jeg spiller på ukulele? Jeg sidder under sydens palmer og har en oplevelse, jeg med dig vil dele. Akbuana, jeg hører din stemme gennem bushen og gennem min kortbølgeradio. Men Akbuana, den kristne verden er ikke parat til så lange verselinjer, og hvad var det nu? Nu har Jacob Ross skabt en ny stil, som vil bestå. Ukulele, urban musik, kortbølgeradio og verselinjer så lange som bændelorme, hvide og madikerene i deres kirurgiske lukkede verden. Jakobs verden er en rådden sværm af tvivlende fluer over en stor lort af vestlig ondskab.